ret! Lukas, er du klar til at modtage din træning som voldbud? Jeg vil have officer voldbud fremme. Godt! Vi skal nemlig igennem en intensiv og hård træning mod at blive Danmarks bedste voldbud. Træd an og sæt i gang! Fint tempo. Ja, udmærket. Men der er jo ikke noget mad, der er så tungt. Ikke det der nu. Gør det igen! Hej, det er John. Det er vold! Sig det vold! Det er vold. Jeg glæder. Det er vold. Ja, mere. Igen. Det er vold. Det er vold. Det er vold. Lukas er klar til at svømme ned i den anden ende af søen og spørge igen. Jeg vil have fremme. Svømmer voldbud. Ja, det gør de. Der er ingen voldbud, der kommer til at svømme. Men Lukas, du skal svømme! Godt! Ærle! Og tilbage igen! Skynder! Jeg vil have officer voldbud fremme. Men var det godt? Det var alt for langsomt. Igen! Nej. Lukas er... Men du er klar nu! Stå ret!